Vi har lavet en opgave om Stiksen Sushi, og vores problemformulering det var, hvordan adskiller Stiksen Sushi sig fra sine konkurrenter. Til at starte med, der udarbejdede vi nogle modeller inden for afsætning af VØ, og de modeller, vi har valgt, det var de 4 P'er, regnskabsanalyse, skydeskivemodellen, Porter's 5 Forces og Ansers vækstmatrix. Og ud fra de modeller, der har vi til slut lavet en SWOT. Så efter det, der vil vi starte med at kigge på vores problemstillinger. Og den første problemstilling, det er, at vi skal udarbejde en beskrivelse af virksomheden Stiksen Sushi. Så derfor så har vi lavet en virksomhedsbeskrivelse. Stiksen Sushi blev grundlagt af Jens Rahbek Hansen, Thor Andersen og Kim Rahbek Hansen. De åbnede den første Stiksen Sushi den 22. marts 1994 i Nansensgade 59. Stiksen Sushi var en af de første restauranter i København, der havde speciale i sushi og yakitori sticks. Maden blev senere serveret i moderne designede lokaler. Allerede 2 år efter, i år 1996, åbnede de deres første takeaway, og det var så også i Nansensgade, det var i Nansensgade 47, hvor de kombinerede deres restaurant med takeaway i samme lokale. I dag har Stiksen Sushi 16 restauranter i alt. Restauranterne de ligger i England og Danmark. 3 af dem ligger i London, og resten er fordelt på Sjælland. Stiksen Sushi gør meget ud af, at restauranterne ikke ligner hinanden, men passer til det lokale miljø og historie. Stiksen Sushi vil gerne gøre det til en god oplevelse for gæsterne at komme ind i gæsternes egen Stiksen Sushi restaurant. Hos Stiksen Sushi går de meget op i, at personalet er smilende, og derfor er det nøje udvalgt. Personalet skal være rundt i restauranterne og hen ved bordene og sørge for, at gæsterne får en god oplevelse. Stiksen Sushi har lavet en forholdsvis høj prisfastsættelse, da man kan se på menukortet, at en menu koster helt op til 819 kroner i forhold til konkurrenter, der ikke har nært så høje priser. Markedsføringen for Stiksen Sushi foregår via kundernes anbefalinger til andre kunder. Altså promoverer virksomheden ikke sig selv i hverken radio, på nettet eller i tv, men deres markedsføring er viral, også kaldet mund-til-mund markedsføring. Stiksen Sushi er også et sted, hvor man oplever, at folk hjælper hinanden. Alle medarbejdere skal hjælpe hinanden, og samtidig går virksomheden op i at lave mere ydelser. Det er en fornøjelse at fornøje andre, bliver der sagt i en video på deres hjemmeside. I restauranten kan man forvente, at der bliver ydet mere, end der forventes, samt at alle er på og hjælper hinanden. Stiksen Sushi arbejder ikke med fast food, men fast med slow food. Det bliver der nævnt i en video på hjemmesiden i forhold til deres takeaway mad. Og nu er vi nået til vores anden problemstilling, som lyder således, at vi skal analysere virksomhedens konkurrencesituation. En virksomhed opfatter alle andre virksomheder, som sælger de samme produkter til samme målgruppe inden for samme prisniveau som konkurrenter. Her er der altså tale om en snæver konkurrence. Vi mener, at Stiksen Sushi ikke ligger i en snæver konkurrence med nogen, da de markedsledere på sushi-markedet i Danmark. Der er mange sushikæder, som prøver at indhente Stix, men det er endnu ikke lykkes og gør det nok heller ikke fremadsigtet. Stix er kendt for deres ekstremt gode kvalitet, hvilket er svært at hamle op med hos andre virksomheder, som beskæftiger sig med det samme. Mange af deres kunder vil hellere betale det ekstra og vide, at sushien og stiksene er af høj kvalitet, og herudover er Stiksen Sushi skabt for det nymoderne og trendy samfund. Stiksen Sushi tilbyder Stiksen Sushi, som også fremgår af navnet, og det er derfor et relativt stort marked, som kan stille kunden tilfreds og dække deres behov. Alle madkæder, som beskæftiger sig med fisk, kød og takeaway, er derfor en konkurrent for virksomheden. Det basale behov dækkes, når man gør kunden mæt, og kunden skal derfor købe noget mad, og her ses alle konkurrenter eller restauranter som konkurrenter. Det inkluderer også takeaway-steder, der Stiksen Sushi også tilbyder takeaway. Og under alle produkter, så er det hvilket som helst produkt, som er en konkurrent for virksomheden, og der er det vigtigt for virksomheden at overbevise kunden om, at det er dem, de skal vælge frem for alle andre udbydere. Stiksen Sushi står som markedsleder på det danske sushi-marked, da de blandt andet var en af de første i Danmark, som åbnede sushi-restauranten på Nansensgade i København i 1994.
Deres største konkurrenter herhjemme er blandt andet Let Sushi og Karma Sushi, som ligger på bølgelængde med Stiksen Sushi. Stiksen Sushis markedsposition står rimelig stærkt i og med, at de er markedsledere på sushi-markedet i Danmark, og de står pt. Med den største markedsandel samt en konstant stigende omsætning, som man kan aflæse på deres regnskab. Virksomheden har ofte oplevet, at deres markedsfølgere har prøvet at kopiere deres koncept, men de står stadig stærkt på markedet, og ingen har fået lov til at vælge dem af pinden endnu. De tager adskille sig fra deres konkurrenter, både i forhold til indretning af de lokaler, som de har skabt, men også på deres menukort. De har prøvet at føre en sundere takeaway ind i Danmark, og står derfor også som en kæmpe konkurrent til de sædvanlige pizza takeaway butikker. Så har vi vores tredje problemstilling, og det er, at vi skal vurdere, hvilken vækststrategi virksomheden benytter sig af og bør benytte fremover. Der har vi så valgt ud fra Ansofts vækstmatrix, at der har vi valgt markedsudvikling. Vi har skrevet, at i og med de har ekspanderet til England, vil vi mene, at Stiksen Sushi befinder sig under den kategori, der hedder markedsudvikling. Stiksen Sushi har valgt at beholde deres nuværende produkter og tilbyde dem til et nyt marked. Markedet, som Stiksen Sushi har valgt at ekspandere på, er et konkurrencepræget marked, i og med, at der er andre store udenlandske konkurrenter. Det er eksempelvis sushi-restauranter som Wasabi og Wagamama. Derfor er det et sats for Stiksen Sushi at udvide til dette marked, men de klarer sig godt og har en stigende omsætning i løbet af 5 regnskabsår fra 2009-10 til 2013-14. Ud fra vores opgave, så har vi jo lavet nogle forskellige modeller, som har fundet os frem til en SWOT-analyse. Der er 4 punkter, som er stærke og svage sider og muligheder og trusler. Under stærke sider har vi valgt at skrive, at de er et stærkt brand, de er markedsledere, og de tør at skabe noget anderledes. Og der har vi så valgt et eksempel, at det er deres design i restauranterne. De har også høj kvalitet, hvilket også er et meget stærkt side hos dem, både på deres mad og deres service og deres design. Under de svage sider har vi skrevet, at restauranterne kun er placeret her i Danmark, i Københavnsområdet og i Nordsjælland, fordi det er der, deres målgrupper ligger, da det er det trendy og moderne samfund, og de lever ofte i de områder. I England er det placeret i London, i de forskellige byer, da deres målgrupper også ligger der, og de har kun kunnet starte der. Deres anden svage side er så, at det er dyrt i forhold til andre steder. Hvis du tager på Running Sushi, kan du betale 150 kroner for alt det sushi, du kan spise, i forhold til her, at du bestiller en tallerken til f.eks. 450 kroner, og så er det kun det, du får. Deres muligheder kunne være, at de fik lavet nogle madanmeldelser, som vil skabe noget markedsføring for dem. De får viral markedsføring via deres kunder, som fortæller det til deres venner, familier, kærester. Men de kunne også have fået lavet nogle anbefalinger. Deres trusler er andre sushi-restauranter, som ligger på niveau med Stiksen Sushi, og det kunne også være finanskrisen. Her til sidst, der vil vi lige vende tilbage til vores problemformulering, og den lyder sådan her. Hvordan adskiller Stiksen Sushi sig fra sine konkurrenter? Ud fra vores opgave, der kan vi nu svare på vores problemformulering. Stiksen Sushi adskiller sig fra sine konkurrenter på den måde, de designer deres restauranter på. De har en forholdsvis højere kvalitet end konkurrenterne, og det tillader Stiksen Sushi sig at tage en højere pris for. Stiksen Sushi adskiller sig primært også fra konkurrenterne i den måde, de kører deres service på, hvor tjenerne er rundt i restauranterne, som er designet forskelligt, lige meget hvor du er. Stiksen Sushi går altid meget op i, at gæsterne i restauranterne går derfra med en god oplevelse og et smil på læben, og dermed kommer igen. Også den måde, de er indrettet på, adskiller Stiksen Sushi sig. Eller den måde, lokalerne, restauranterne er indrettet på, adskiller Stiksen Sushi sig også. Stiksen Sushi adskiller sig også fra konkurrenterne i forhold til markedsføringen af deres restauranter. Stiksen Sushi bruger ikke promotion. Stiksen Sushi bruger ikke promotion i form af tv-reklamer osv. til at promovere sig, og de har opnået popularitet og blevet velkendt mellem kunderne via mund-til-mund konceptet, som også
kaldes viral markedsføring.